Kom med ud nu! Indtil videre. Nu er det 60 fps. Ja. Det er smooth optagelse. Det er det. Plus, det påvirker heller ikke at spille. Hvad? Okay. Så kan du komme hen til mig. Nej, det ved jeg godt, den ikke gør. Se. Eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Og Gør lige den det? pumpe noget vand her. Jeg er tørstig. Hvorfor påvirker det ikke min optagelse? Spil. Der kom her. Pump Ja. noget vand, jeg er tørstig. Hold nu kæft. Jeg er pumper for satan. Og det er knife det igen. Hop for helvede, pump! Kom med ud nu! De er døde. Slap af, mand. Jeg bare smadrer bare sådan en CP bare sådan der brønd der. Bare sprayer helt lortet. Sådan er det, jeg tror, det er usikkert. Du ved aldrig, hvad der sker. Nej, det ved jeg ikke. Ja, det nye map her, ja det er. Crap. Nej. Eller andet, så synes jeg spiller BF. Også mig. Spiller det i morges. Ja. Jeg spiller det... Det ved jeg faktisk ikke engang. Hvornår spiller jeg det sidst? Hvor der er nogen her, tror jeg. Ja. Altså, jeg tror, der er nogen her. Ja, det er der. Der er flere. Nej, jeg troede kraften lå inde på taget. Uha. Der var et hul. Og der er et hul. Ja, Jacob. Der er et hul. Go fuck it. Ja. Ja, det er præcis. If there's a hole, go fuck it. Go fuck it. En bungee i fødsel. Bungee. Fødsel. Bungee jump. Ja. That's how you get bungee fødsel. Jeg var heldig der, mand. Der var en 3 personer skud. Uh. Det var lige ved at dø. Damn player! Wow. Kontakt! Ah. Contact! Der var Nej. overhovedet ingen kontakt til mig. Det er det, mand. Jeg har Det contact. kan vi godt se, Jørgen. Jeg har enemy contact her. Jeg skal lade. Jeg har venlig kontakt her. Ja, jeg har også venlige kontakter. Ja, jeg har stikkontakt nede i den anden ende af verden. Au! I have stikkontakt nede i den anden ende af verden. Jeg har Ser player! Hej, Smille. Ser du hej svin eller... Det er Det er omkring. hej, Smille. Jeg tror så hej svin eller... Hvor fanden er han henne, mand? Jeg er ude at skyde. Fucking jeg ikke se! Kom. Kræften med... Ej. Ulæg, han er ordentligt klam om det her, mand. Nej. Der er ingen, der skyder efter mig med nogle voldsomme skud. Selv være voldsom. Shaka. Jeg vil selv være voldsom med skud. For satan, jeg ser ham. Au. Kræften med dø, jeg er du skudt, mand. Der var hård kontakt hos mig. Ja. Nej, det hedder... Nej, det hedder ikke friendly contact. Nej. Så det er okay. Det hedder Wisconsin-kontakt. Ja, det hedder whisky kontakt, yes. Så det kan jeg godt smage, jeg fik ikke noget af. Det er noget, vi godt kan. Det kan jeg godt. Men det vil jeg ikke. Fanden har haft en udtrædelse. Okay, pas på, Jørgen, der kommer 2-3 stykker op. Overfra. Hernede. Over hernede. Ja, dernede jo. Der er en lille tåen. Ja, det bider, der er et lille tårn. Det er meget ja. Det kan de godt lide. Ja. Jeg er nede. Kræfter med espressen. Der var en, der var en. Den der. Nå, du tager en anden. Ja, 2-3. Der kommer en op, Jørgen. Jeg er død. Okay, så bag. Cool. Take lidt med ro, måske ikke også. Nej, jeg går over til A. Nej, du gør ikke. Er du med? Slapper du bare helt af, nu tager jeg en quest.
Der kører den nu. Ja, den er kun sådan der automatisk. Du kører lidt i en mur, det sgu ikke. Man må ikke undre nogen som er. Der er nogen på A. Og mange på A. Der er to. Der er en på A i hvert fald. Ja, ja. Altså, du tager bare B eller noget. Og jeg skal bare lige tage jeres olie i natten med skræs. Ah, for Sander Bobby. Hvor skal vi skyde mig, mand? Hvor fuld. Smag bager. Jeg er fanget. Hvad er det ene, hvor det er sådan? Hvad? Kan det ene, hvor det er sådan? Dav. Ja, hvad for noget? What you want, nigga bitch? Hvor er det? Ja, selvfølgelig. What you want, sandwich? Ja, faktisk. I want a fucking Jeg sandwich. bruger sandwich. Kæft, du. Det er sandwich. Tør jeg det her, Jørgen? Jeg er ikke noget, der kører. Åh nej, det kan jeg sgu også se. Det er så ikke helt, om der stadig tør det. Det ser sådan lidt livsfarligt ud, det her. Og kæft, der er mange fluer i grælspanden. Hvad kan du se det? Er det det der... Ikke kvalitet, du ved ikke også? Det der anti-aliasing der, ikke? Ikke det der MSI der. Nu kan jeg kræfte mig i stykker. Hvad laver han? Hvad laver du, Knight? Jo. Det her kraft. Jeg skal lige i bad. Der er A ikke den her sted, tror jeg. Så tager mig lige i bad. Jeg er ikke lige kommet ind. Nej. Det må du faktisk ikke, nej. Vi må lige bade sammen. Nej, jeg ved det ikke. Ha. Russia. Rusland. Russia. Så Russia A, ikke også? Fanden, der kan granater efter mig. Det er ikke mig. Dumme svin. Det kunne være dig, Jørgen. Men vi taber A lige nu. Taber vi ikke lige nu. Vi taber A. Ved du hvorfor? Ja, nok fordi der ikke har været nogen dernede, og så er de jo overtaget dem, ikke også? Så hurtigt. Ja, der er så sådan nogle, der er sådan nogle, jeg ikke kan huske, hvad hedder lige nu. Finder. Ja, også det. Men det var noget andet. Hvor fanden af? Det var B, det her. Kontakt! Satan. Ja. Stikkontakt. Oh motherfucking yeah, bro. I got him! Ibra. Ibrahimovic. Ja. Der kommer sandwich bare lige om lidt. Sandwich guy. Ja, du ved. Det er sgu også, mand. Jeg døde af et skud lige i hovedet. Ja. Det gør jeg så også. Ja, der er man der bond. Også min lille win. Nå, jeg spawner på A igen. Nej. Eller på B, vil jeg sige. Læg dig. Der var lidt en rød side. Hvordan fik jeg ikke ham der Karl der? Det var sgu også. Vi er nede i Karsten. Ja, jeg kræfter med Karsten. Nu er kraften i gang. Altid Karsten, okay? Ja. Spiller faktisk også batten på. Here's your ammo. Nå. Ja, det kunne jeg godt bruge lidt af. Aflevere. Hold kæft. Det kan kræfter med de syge i hovedet her, mand. Så skyder ham dog! Hvor skal du have? Pas på, jeg kan passe på. Aldrig på.
Det er Psykopatus der. Og der er du sgu nejlet. Psykopatus. Der er du nejlet. Jeg har det på optagelse. Hvad for noget? Ved jeg heller ikke. Og der er nogen, der hedder Karl. Karl Carstensen. Ja. I need you to attack this objective. Og sådan er der skudt efter. Det var jeg. Nej, de er skudt efter os jo. Men må det da ikke? Hey. Nej, det er politiet. What the fuck? Jeg er på vej op og nakke en, der er herovre, ikke? Så kommer bare sådan en sniper, tror jeg det er. Og så flyver jeg i hovedet på ham. Og så bare... Nå. Syvet om det er. Det synes jeg, du siger meget. Har hvad det vindue her? Ja, flot, Jørgen, så. Ja, ikke. What the fuck havde jeg ikke set mig? Det ved jeg ikke mere ud. Spenderman. Ja, Det er slender, eller hvad? Ja, øj, der er mange af de her. Godt, det er sejlet. Hvor man ikke er live. Måske alligevel. Får dig i live. Altså, skulle de skyde dig i live, eller hvad? Ja. Skulle man også skyde en, der er død, eller hvad? Ja, det bliver meget sjovt at se. Hvad er der sket der? Og også skyder på en, der er død. Ej, det gør jeg altid. Det gør jeg simpelthen. Det er jeg ligeglad med. For helvede, mand. What the f... Og fucking en hacker ham der. Hvad nu? Ja, jeg skød sgu da i hvert fald 10 skud på ham. Ja, sådan har jeg det også nogle gange. Men sådan har de det ikke. Hvorfor kan jeg ikke join dig? Det er mig. Er det dig? Det var bare ret pænt godt lavet det der. Ja. Ej, det var rimelig godt spil derovre. Du kører igennem på en... Au. Fuck. Og du skal lige passe lidt på herovre, ikke bare gunne den fuldstændig. Syg ud derovre, vil se. Ej, de mester er ikke nu. Får bare sådan et tag ned over hovedet på mig, mand. I spotted a hostile soldier. Og der er ham der idioten der igen. Jeg ved ikke, om man kan være helt hacker. Nu er han på 30 HP. Fuck af, mand. Jamen, det der, hvad hedder det? Nvidia... Kom med det. Yes, der var den. Here's your ammo. Det er jo rimelig godt. Ja. Man taber ikke engang FPS ved det. Ah, Der var ikke så meget yder end grafikkortet. Spotted a hostile soldier. Og den granat er i vinduet. Jeg ramte den der. Lav kisten op til det her, fordi jeg er på 3. det kan man. Det skal ikke være det der. Jeg fik kristen i stikket. Kort. Ej, jeg mener godt, den sover. Så må du vente den. Klap på den, eller eller andet, altså. Hvordan fanden kan han være alle vejen? Det er lige præcis det, jeg spørger om, så. Jeg havde lige kigget der, så kom den lige pludselig.
Det er det blå, så det er godt, jeg har mit juletræ. Okay, vi klamme blå pornolys der. Nej, det er alle mulige farver. Nu er det blåt. Nu er det sådan over i det lille, ikke? Ja, Christian han har slet ikke noget lys. Jeg ved ikke, han har ikke fundet af lys af endnu. Har nogen noget strøm? Nej, Det ved jeg sgu ikke. Nu er det rødt. jeg ved slet ikke, om der er strøm i den der stikkontakt, han har. Til at vande min computer. Bruger du vand til at vande din computer med, eller hvad? Ja, det tror jeg sgu. Jeg tror sgu ikke, jeg bruger strøm til at lave det. Og lade den, til at vande dem med. Ja, det var også det, jeg sagde. Vand til at vande, og strøm til at lade. Der er jo også det bedste til at vande, vil jeg sige. Ja, det er noget på, hvad du skal vande, altså. You boys can Det play. kan jo være noget andet. Min bil. Vand pæk og spille blomster. Ja. Det klipper vi lige ud. Det tror jeg også. Ah! Hvor er du henne? Jeg dræbte lige en. Fedt. En. Faktisk. Ah, 2, tror jeg. nice job, Jacob. Takker. Ja, vi takker. Ja, du kommer bare kørende der. Nå, okay. Jeg er en med. Ah, fuck. Jeg døde, mand. Jeg spiller det her. Map igen. Det er fight. Pivfejl. Det er først startet det her fight. Det er ikke mod fight. Jeg lever Kom nu. stadig. Ja, det kan du sgu selv gøre. Jeg er oppe af en. Hold kæft. Hvor er du henne? Ja. Ja, det er der. Det er bag dig. Jeg tror, der er en. Det er hvor hårdt og varmt at løbe her. Man skal lige ikke på vand, ikke også? Nej, jeg kan bare lade være. Nej, Jo. nej. Okay. Jo. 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 Den bedste til at fuck alting op. Det er Det er Joachim. Han er den bedste til at fuck alting op. Og det er ikke bare noget, det er alt. klar. Hey. Du skyder bare. Det er bare en grøn ved her. Du kører bare. Så er du stadig med på, kan jeg godt smage. Ja, det kan man til smage nemlig. Det smager godt. Så er der enemies her. Men jeg havde bare skudt på, han havde 1 HP tilbage. Og så skød han mig. Ja. Altid godt. Og det er også frækt. Attack this objective. Fuck, jeg fandt en FK-player. Fedt. Idiot. Det er faktisk fået mange af. Ja, det er faktisk meget gode. Det gør ikke modstand. Det er sådan modstand. Det Modstand. er meget nemt at stikke dem lidt ind i at Ja, meget nemt at slå dem ihjel. Fordi de gør ikke modstand. Ja. Kan jeg ikke ramme ham der, eller hvad? Der er ikke noget at køre i. Nej, sådan noget har de ikke. Sådan noget har de ikke i Kina. Here's your ammo. Hvor er du henne? Lam det. Ja, for fanden tror du, jeg er henne? Jeg blev skudt efter. Det er da ikke min skyld. Så det kan jeg da ikke gøre ved, vel? Det kan jeg da ikke gøre ved. Jeg har fundet en bil her. Cheers. Here's your ammo. Pick it up. Jeg vidste, jeg skulle også smide den granat der. Du gjorde det så ikke. Det tror jeg også. Here's your ammo. Pick it up. Nå, for jeg var lige optaget. Allerede. Jeg tror ikke, du har lyst til at vide. Så det er derfor, du spurgte. Ja, der skal jeg ikke sidde bag den der. Men det kan ikke der. Hvor står du bagpå? Hold kæft. Jeg gemmer de der tønder der kunne eksplodere. Sådan de der 4 stykker der, ikke også?
Kan man lige gemme sig bagved, ikke også? Altså, Der er det, nogen her. tror du godt, jeg er klar over det, Joachim? Den er ved at døde. Hvorfor tror du, at jeg så ikke har løbet op? Vil jeg lige fik ham der? Dumme svin. What the fuck? Der er 2 bag dig. En er løbet ned nu til dig. Ja, Hjælp med. nej. Jeg havde I så ikke. Here's your ammo. Pick it up. Du ved, spiller du, Krølle? Spiller Dirty Bomb. Ja, det er lidt ret beskidt bombe, ikke også? Ja, meget. Altså, sådan er det dirty. Det er jo et spil, der. Ah, fuck. Ja, det har jeg også spillet før, ikke også? Det vandt jeg også hele tiden. Ja, det vandt jeg også hele tiden. Så var der kød til sidst. Ja, det er lidt til sidst, ikke også? Ej, hvor er du irriterende. Ej, hvor er du irriterende, Joachim. Du må ikke belade. Ja, du er meget belastende. Jeg har fundet en player, og han vil dræbe mig. Jeg er fundet 2. Ja, jeg har fundet 3. Nej, han var 4. Det er også. Hvorfor ligger du ikke på førstepladsen? Sygt. Fordi jeg har ikke lyst til det. Okay, så kun i morgen. Der er nogle andre, der også skal prøve det gang. Here's the ammo. Pick it up. Hvad fanden laver du, var? Fuck. Kraftedeme ikke i orden, det der. Ja, nu. Jeg tror han fandme, vi gjorde ham der. Bare fordi jeg ikke kunne få lige ramme lige der, ikke også? Ved min hånd, det var gået fuldstændig af led. Eller noget. Det er altid godt. Det er altid. Altid, også i bilen. Ja. Det er jeg ikke glad med. Jeg ved ikke, om jeg slår nogen ihjel. Ja. Det kan vi jo så håbe. Kræfter med et klø over det hele, mand. Så igen. Ja, det er sgu nok også det, jeg arbejder på, ikke også? Det var da godt. Død sit svin. Og det er kraftedeme, man er bare ikke i orden, det der. Ja, det kan dig med noget vej. Åh. Slipper vi lige ud. Slipper vi lige ud, sådan der. Nå, så der er en evnesvage eller andet. Det er da bare kan dig med noget. Ja, klipper vi lige ud, den der. Kan dig med? Ja. Den klipper vi lige ud, den der jo. Hvorfor? Fordi det er fandme ikke i orden. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved det sgu heller ikke. Det er alt for stærkt. Det der stunt, der vi lavede, skal vi lige seriøst. Se Ja. slow motion. Ja, det bliver vi nødt til. Okay, nu er jo førstepladsen. Nej! 29 Der er kills. mange. Og lige over de der 32 der. Over 39 kills. Hvad laver ham der? Har du drukket, eller hvad? Ja. Bare fordi jeg har drukket lidt vodka og lidt juice, men altså. Hvor er du henne, du der? Han skades. Det var en svensk. Au. Ah, knæt. Vi fik hende. Ikke? Den, Ja. Christian vil gerne sige noget. Hvad vil du sige? Meget personligt. Christian vil gerne sige noget. Ja, det vil du sige. Jeg har også det. Ja, det vil du i hvert fald gerne sige, men så... Nej, men jeg har allerede nok. Ja. Overlever du, Joachim? Muligvis. Ikke. Overlever du? Okay, jeg ved faktisk ikke, hvad han går ud. Hold din dumme nøjt. Pick it up. Jeg joiner dig, Joachim. Jeg joiner dig. Jeg joiner dig. Nå, lige fremme. Knæp dig selv i en fed snasse. Ja. Ej, den kører meget godt, den der M416, tror jeg nok, den hedder.
Altid. Der er mange. Gjorde det hele. Der er så mange knæber af en hest bagfra. Ja, der er endda så mange, du bliver knævet af en hest bagfra. Ja, det var også det, jeg sagde. Ja, det er så ikke. Fanden, der skulle lave noget nyt i updaten. Eller et eller andet, Joachim. Hvad er det? Det er, når du er død, så i det der billede der. Så kan du bare se ens HP. Det er jo enormt langt. Okay. Der er bare ikke lagt mærke til det. Nej. Så lang tid er det sgu heller ikke. Ikke så lang tid, at det er lang tid siden. Helt tiden. Nej. Så er det nok ikke det samme sted. Jo, Nej! okay. Jeg har også bare ikke lagt mærke til det før. Ja. Jeg har bare ikke lige fundet ud af, hvad det var, vi snakkede om. Tror jeg faktisk ikke. Nej. Ah, Går det op? ja. Ja. Altså, det er dårlig grafik på det, ikke der? Nej, Nå, hvorfor ikke? fordi det overhovedet ikke. Men du kan ikke trække det. Jo. Det er jo i musik, du ved. Hold okay. Er det sgu da? Dejligt. Er det dejligt? Ja. Vi klipper dig lige ud, Joachim. Hvordan? Sådan, hvordan var det? Så klipper vi Ja. Så Knipper dig ud. vi lidt yder. Først så klipper vi neglene, og så håret. Og så klipper vi tæerne, og så fingrene. Ja. Gå længere og længere op. Eller ind, eller ud, eller et eller andet vej. Okay. Jo. Jeg fik 2, Joachim. Wow. 2 klamme camper der. Ja, de der to autocamper der. Hvad kan man kravle ind i træet? Nej, Nej, det kan man så ikke. du kravler op i træet. Nej, det er ikke af. Fuck, man, er du skudt efter? Kan man slå undsætning? Hvor er du henne? Jeg skal godt ned med, han knifer mig med et eller andet. Han prøver at rape mig, han prøver at voldtage mig, mand. Fucking voldtægtsniger. Så bare tager jeg ham tilbage igen. Det kan jeg jo ikke, jeg er jo sådan lidt. Det er også jeg. Kræfter med klamme... What the fuck? Fløj jeg lige i luften her? Den der sexy frispop der. Men du er ikke ham der i Frantus der. Om det er franske grøn skål. She's fire, shitty fire. Jeg ved sgu, der er en friendly om der. Det er ulækkert. Det var ligger grov. Nu har jeg ikke form det over, mand. Kræfter mig, der er ulækkert. Hvad nu? Det ved jeg ikke. Okay, ikke Joachim. Hurtigt. Hvor langsomt. Det fik ikke. Jeg står der stod. Det fik ikke det. Og jeg stiger sådan langt. Nå, det er jo blevet 300 eller hvad? Der er 123. Ja. Det er ikke sådan højt. Jeg er kun 20.000 fra. Det er ikke sådan højt. Jeg skal op i level 140, ikke også? Der er kun 130. Hvorfor kan der så en her, der er level 140? Ja, jeg skulle da ikke. Ved du hvad? Nå, den er definitivt op. Ja. Man har heller ikke fået nogen kills overhovedet. Nej, jeg har fået et spot. Nej, han har faktisk fået 32. Ja, vi kigger på den ikke på den samme. Nej. Ej, hvor er der varmt herinde i den del. Okay, så må vinduet, ikke også? Ja, Når den er på under jorden. Så skal du nok ikke åbne vinduet, vel? jeg tror ikke på den. Jeg får en kælder. Ja. Hvorfor skulle du ikke? Jeg har jo stået. Er du død? Ja. Hvorfor er du død? Jeg du kører ned. Kørt ned? Er en turist?
Er en terrorist? Ja, ja. Det er ISIS, der kørte derned. Nej, en turist. Ja. Det jeg siger, det er ISIS, der kørte derned. Ved du hvad en turist er? Ja, turist. Tyrkerist. Ja. Det er sådan, det er Ah, fuck! Cirkusartist. noget tis.